mærke, hvis du kører foran. Jeg har taget nok filmet nok foran, hvor der ikke kører nogen. Ja. Og vi er på gletsjer. Sølten 2015. Og det er dejlig sne, det her. Op. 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 På I to. Oh baby. Tur til, skal vi ned og have den der lift. Ja. Det tror jeg ikke. Han kommer der. I skal få mig, kom.